Undskyld, det ringer på, men jeg bliver nødt til at klare den, så fortsætter vi bagefter. Ja, goddag. Hvad kan jeg gøre for dig? Jamen, det er fordi, at jeg leder efter en el. Ja. Jamen, det var fordi, jeg kom jo køen ud af vejen nu, og så drejer jeg herned, og så kører jeg... Hvad bliver det? Lige ud, og så til højre, så kom jeg jo herned, og så jeg den skov, du havde derovre, og så tænkte jeg mig selv, der er min el, har jeg ret? Ja. Så ja, altså, det kan jeg så udlede, at de leder efter en el? Ja. Og nu skal det være, fordi at, jeg har ikke fundet en endnu. Og det er faktisk sådan i dag, det er min sidste chance. Åh. Så samler du på elge så, eller? Samler. Nu tager vi lige med ro, ikke? Ja. Okay. Jeg skal lige finde den først. Ja, okay. Ej, men jeg samler på elvitser. Og jeg... Nå, okay. Og, så vil vi høre en? Ja, det er godt. I er bare vilde. Det er fordi, at jeg lige siger, at jeg er ret dårlig til at fortælle det. Men den, jeg fortæller nu, den plejer jeg bare at kunne. Sådan. Okay, så tager vi den. Sådan. Det er to elge. Ja. De er oppe i Sverige, oppe ved noget, der hedder Trondheim. Og så siger den ene, hey du. Og så siger den anden, hey du. De siger de bare. Okay. Og så siger den, den siger den første. Ja, hvad så? Ved du godt, hvorfor der ikke er ret mange elge i Danmark? Så siger den anden, nej, jeg aner det ikke. Og jeg er faktisk også nærmest lidt... Så siger den første, så prøv at gætte. Ja. Så siger den anden, jeg ved, jeg har det, jeg sådan set ham. Det er fordi, der er for lidt kærlighed. De er gode, de elvitser. De er rigtig gode. Nej. Nej, stop. Prøv at høre. Det er meget godt med de der elvitser, ikke? Men hvis du skal ud og samle på elge, så skal du have et eltegn. Fint for mig. Det skal mig. Du, fordi ellers bliver det ballade med skovfoden, og det gider jeg ikke. Så vent, jeg skal Jamen, lige skal over. Der skal ikke være nogen ballade et i dag. Nej, det skal der ikke. Lad mig lige se her. Det er nogen ballade for mig da. Min fars gamle. Sådan der. Den klarer vi lige her. Sådan der. Sådan. Så har du et eltegn. Sådan. Ja, men så held og lykke da. Jamen, det siger jeg også. Hej. Ja. Nej, jeg sagde forkert. Jeg kom til at lave en fejl. Jeg kom til at sige det der med, at der er jo ingen kærlighed. Jeg skulle have sagt, der er ingen elskov. Blev den ikke bedre, så? Ja, den blev lidt bedre. Det gjorde den fint. Ved du hvad? Nej. Så hører min anden bedste. Nej. Ja, okay. Så skal det være hurtigt. Så lad os få den. Hvis nu jeg finder min el i dag, og vi skal indspille en plade, tror du så, det er CD? Nej, det er en LP. Ha! Hvor får jeg det fra? De kommer bare sådan. Undskyld. Har du en? Hvad siger du? Har du en? En LP-plade? LP-plade. Ja. Så jeg lige kunne varme op. Nej, for mig lyder det mere som en EP. Hør her. Held og lykke til. Ja, det er godt fint. Hej med dig. Hej du.